Så skal vi videre med mere sang. Så er det faktisk her, din VM på. Her kommer Connie Herner. Det kommer bare så meget til det her. Og Det betyder meget. nu vil vi komme til det gode af det. Det var En godt. Okay. Vi glæder os meget. Kan publikum altså i hånd, og her kommer Connie. Some people live for the fortune. Andersine-banden. Ja. Var du? Nej. Var det godt, eller hvad? Ja. Det har faktisk også selv. Men det er ikke vigtigt, det er bare det sjovt, ikke? Det er det, jeg tænker om. Ja. Lad du kan kende det. Lad du kan kende det. Rita, my friend. Rita, må jeg få en mere? Ja, det er dejligt. Rita, må jeg få en mere? Ja, det kan vi altså ikke. Og vi skal hjem og spise sådan. Det er altså meget vigtigt. Hold det til dem. De teknikere derhenne. Jamen, det er jo dig. Nej, det er ikke. Det er dig, der bestemmer. Nej, det er ikke. Jo, det er dig. Jeg har ikke spurgt den der. Nej, det kender jeg godt.
Så kan du have lært at synge. X-Factor og ting, ikke også? Ja, inden næste år, så 2009, der har du lært at synge. Så tager vi med. Men nu tager vi hjem og spiser. For jeg er sulten. Jeg tror bare ikke på, at det kan betale. Jeg synes bare godt, at givet det bare sådan en chance. Nej, men det handler ikke om chancer. Det handler om, at jeg er meget sulten. Ikke også, Rita? Det må du altså forstå. Ja. Jeg kan ikke optræde, hvis det er, jeg er helt vildt sulten. Så det var alligevel ikke blevet til noget. Ja, men vi gør det næste år. Ja, det gør vi. Ja, det, Så skal vi bare måske have noget mad med. Altså ud over kagerne.